mega sej. Nej, der er bare sat i gang! Jeg synes, det er vildt spændende at være her, fordi man møder andre unge. Vi havde sådan tænkt, at vi ville holde sådan en aften, hvor vi først... Jeg er seksualist i Roskilde, så var vi blevet inviteret her, og så tænkte jeg, at det lyder da mega fedt. Det projekt, vi er i gang med at lave, er sådan en fest. Jeg synes, det skal komme, fordi det kunne være vildt fedt at have sådan en ordentlig fest, for der er en hal, og så sådan lysshow og fyrværkeri og musik og DJ og sådan. Men vi kommer i dag, fordi vi synes, at det kunne være et fedt koncept. Vi kan være med til at bestemme noget, altså komme med nogle forslag, og vi har noget at sige også. Jeg synes, det er fedt, at unge de har en indflydelse på, hvad de gerne vil lave, fordi der er rigtig mange, som netop ikke gider ting, fordi de gider ikke, de synes, det er kedeligt. Og så er det jo, at når man så selv har en indflydelse på det, så bliver det jo netop fedt. Jeg har mødt en masse fede mennesker, som har en helt vildt fed energi. Det har været mega hyggeligt, og jeg har mødt nogle mennesker, og det har været skide sjovt. Og alle tænker noget minimum 2.